mine damer og herrer og andre skabninger. I dag, der skal jeg til... jeg holder for kæmmer. I dag skal jeg til Irland. Hej mutter. Vi er klokken er 6 om morgenen. Prøv lige at se, hvordan jeg bliver lyst i hovedet for solen udefra. Hold da kæft, hvor det lyst, mand. Ja, vi er på vej ud til Nyborg station, så tager vi toget til Kastrup Lufthavn og flyver til Ireland med min klasse. Det synes jeg bliver sjovt. Så tænker jeg bare, hvorfor tager I ikke med mig? Og mutter, hun skal på arbejde her i Lortedammer. Så ja, see you. Amen. Bitches. Godt så tage den på, Amor. Jeg har ikke taget den på, ja. Nej, godt lige igen. Jeg er sikker, hvor flot han er. Tusind sexy. Hej hej. Ej, det er sådan her, du har, Vilja. Jeg er fandme løbet igennem lufthavn, mand. For at nå en eller anden skud til Oliver Hansen og Jonas Hermansen. Og jeg er løbet igennem fucking lufthavn. Jeg sveder som en gal. Se. Det vi er på vej. Det vi er på vej til Champions League. Du må ikke bytte sæder. Jeg har gjort. Okay. Lockery. Amen. Hvad så? Ikke en skid, der bare... Den vinduerne er lavet plastik. Vinduerne er lavet plastik, det er jo... Ja. Nej, de er, ja. Jo, de er. De er lavet af pansklasse. Skal vi til vi take off? Og jeg har ikke ready en skid. Jo, lad os svare. Jeg kan altså ikke lide det her. Ja, jeg kan lide det. Hold da simpelthen. Ej, jeg kan mærke, det begynder at ryste. Det der tegn. Hvad? Nej, jeg gider ikke, fordi det er sådan noget tegn, og det gider jeg ikke. Jamen, jeg er ikke højdeskræk. Jeg tænker bare, når det flyver op. Mit skinhead står i vejen, mand. Ja. Vi har nøjeren på. Jeg er ved at skide i bukserne. Hvad vil du gøre? Fuck, jeg skal skide. Og jeg kan mærke det i min hjerne. Så har jeg det. Fuck, det går godt. Det killer, det killer. Sådan lidt meget kommer op i flyet, ikke? It's always king with cards, break, sport. Vi er oppe i flyet, ikke? Det tror jeg, har sagt det på gang efter. Ja. Vi er... Det burde være over Fyn, ikke? Jo, vi er på skyerne lige nu. Ja. Det er skyerne. Jeg kan se Kadirs mave herfra. Radio. Ja, situationen er meget fin her i flyet, altså. Ja, ja. Ah, okay, nu tror jeg lige, det er skud til skuderne. Stop med en vandilarm. Det står laser. Og han har lige fået Ebola, for han har rørt på dem der. Jeg har lige fået Ebola. Ja, Hvor ligger dobbelt henne om? I Irland. Ebola-lande. Vi lige ankommet, og det er så fint her, ikke? Og vi har, da vi kom ind, så var det her det første, vi så. Ja, du skulle da røre ved det igen, så har du Ebola igen. Ja. Altså, han går meget ud fra, at der er nogen med Ebola, der rører på den der. Så hvis han har Ebola nu, du skal dø nu, Armin. Det skal jeg også, fordi jeg putter det i munden. Der går 21 dage. Som sagde, så vi er ankommet til Dublin North. Ikke? Ja. Og hvad skal vi nu? Check in. Check in? Det ved jeg ikke. Check ud. Check in. Check ud. Ej, vi skal simpelthen ud, og så skal vi vente en time på tog. Og så skal vi vente en time køre ind i. Det var da meget lidt meget irriterende. Altså, så ved du, hvad vi skal? Vi skal ud og køre i tog en time til at finde en station, og så skal vi køre bus i 2 timer for at komme til Mallow. Og ved du, hvad vi ved? Det er en sniper-riffle, det der, jeg er uligeglad. Det er en sniper-riffle. Prøv at se, Armin er allerede fikset op. Der er en, der tager en sniper-riffle med. Men altså, så skal vi bo ved nogle i'er, mand. Det er fucking spooky. Ej, Mart. Dobbeltdækkerbus. Den er lidt meget flot. 6,60 kroner. Great dobbeltdækker, Armin. Like so much. Men vi er i dobbeltdækker, det ser fucking nice ud. Fucking, hvorfor siger du fucking nice? Fordi det er fucking. Hvorfor er du sådan der hele tiden? Kan du ikke bare være en mail? Hvad siger han med? Han er en live. Oh shit. Eller den er ved at gå ud. Han er flot. I'm on a wait a while. Wait a while. Trafikken er fandme tæt. Homies og bochachos. Bochachos. Vi er i tog på vej til Mallow, hvor vi skal bo ved I, og jeg er skrejslande, de her to faggots, de skal bo sammen. Mens mig og Armin, vi skal bo alene, som klamme faggots. Vi skal simpelthen bo alene, og Armins hold skal spille senere. Nå jo, det er coachen af Misfits. Er det Misfits? Og igen bliver jeg genkendt i lufthavnen, så det finder han. Så
Han får roast beef, det var. Jeg skal komme ud til irerne. Det er fucking spooky der, mand. Men jeg gør det sgu fint nok, så... Jeg tænker bare, ej, lige snakkes med i morgen, hvor jeg ikke sidder og blogger her, du ved, når jeg er ved nogle nye mennesker. Det er lidt scary, men jeg klarer det, tror jeg. Sådan, men det ikke voldtager mig eller sådan noget. Ja, okay, men vi ses.